Emilio.
I think it went as no.
Tu. Sure. Sure. Right, man. Yeah. Det kan jeg med. Så der var høje i onsdags, der gik, så kom de også ud inden for bygningen der, for at høre, hvad der var galt. Så stod de bare, når det er derfor. Ja, det var jeg også glad. Ja. Ja. Thank you.